Jeg er blevet taget tilbage, og jeg er ligeglad. Fordi, ved hvad? Den jeg mest elsker. Jeg elsker mine venner, og jeg elsker min bedste ven, og jeg elsker min daddy, og jeg elsker min mor. Mommy. Mine mommy og daddy og bedste venner og venner. Det skal I sige dem her. Så og jeg ved I det. Lad være med at subscribe til Adam Santosa. Og hvis I har, så gå tilbage til hans kanal. Og så lad være med at subscribe og like til ham. Og så kom tilbage til min kanal. Og så subscribe og like. Please. Og det gælder også dig, daddy og mommy. Så please, gør det kun til mig. Mange tak, og lad jer alle og skud. Se, jeg er lige fået læbestift. Fordi at daddy har købt den til mig. Og ved I hvad? Min daddy har også købt mig sådan her. Så det går som jeg har fregner. Og han har også købt mig blush. Kan I se det? Og ved I hvad? Han har også købt mig alt det her make-up, som jeg har på. Fordi at jeg elsker ham så meget. Ikke mere, så skal jeg til Adam Santosa. Han har sådan nogle mærkelige videoer, sådan om Fortnite, og så sådan om hendes venner, og så alt det der. Og en af venner af min eks, som der er så meget fucking klam. Nogle af mine venner, de siger, at han piller bussemænd, og så han spiser det. Altså, ulækker, jeg bare lidt kist op lige nu. Min eks er fucking lort. Hello. Han er sådan, hver gang jeg leger sammen med min daddy, så kommer han bare sådan, ja, nej, godt. Jeg hader min eks. Jeg hader Adam 5000. Jeg hader lidt min daddy.